Hej alle sammen, velkommen til den her video. Og i dag, der vil jeg lige prøve at køre min knallert. Jeg har lige hentet den fra efter, den har fået skiftet dæk. Og tænkte jeg, at jeg lige kunne filme det. Men mit såkaldte GoPro, det er det er ikke lige den bedste grafik. Og så har jeg den inde i en den her boks. Og det tænkte jeg lige på, at gjorde lyden værre. Jeg ved ikke lige med om grafikken også blevet værd det her, men men sådan er det. Jeg prøver lige at kigge efter et lidt bedre GoPro, og så håber jeg ikke, det gør alt for meget. Men nyd videoen, og så håber jeg, I vil gerne se mere. Hej. Subscribe. For jeg ser noget i dig, som jeg ikke ser i nogen. Os to, der er sin passion. Tag mig til hovedet, mens jeg blænder i solen. Kører ud af indre by. Frisk klippet tøjet, helt spændende ny. Sikkert syn, vi som et lyn. Vind i året, når vi kører ud med bedre vy. Den her blank smager lidt af en ting. Det kunne være rart, hvis du blev lidt. Skal ikke noget senere, blive her til netop det senere. Har du ved min side, vi vil dele det her for evigt. Tag retters menuer, ind og ud af byer. Klasse fyldt med en syner, længe siden jeg har så dyner. Jeg ser så mange ting, at jeg føler, jeg ser syner. Lov at holde mig ned, hvis jeg nu flyver. Blå himmel, jeg har 100 på, vi klarer det for jer. Jeg kan nøjes med Jaller på i strube, lyser røgen. Jeg kan se, du ved det i din øje. Håber ikke, du er bange for højde. Jeg tror, jeg kan mærke, at vi flyver. Så flyv ud i rummet med mig, hvor du ikke kan bunde længere. Drik og tage en lunge med mig, ja. Timer er sekunder med dig, nætterne bliver kun længere. Vi er i liv, når munden skinner, ja. Blå himmel, kunne ikke tænke på noget bedre. Kilometer tæller, mens vi kommer til dig. Jeg vil bare være lige her. Tror ikke, jeg kunne bede om noget mere. Når jeg farvel viser du vej. Det ene problemer du med mig. 2 sekunder senere falder du i mine arme.
det for jer. Holder mit hoved højt, holder min kort tæt, yeah. Hele musikken puster øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, yeah. Blå himmel, jeg er 100 burde klare det for jer. Yeah.